Jeg kan rigtig godt lide at køre hurtigt. Og så, jeg kan godt lide sådan en hop, hvor måske jeg laver et backflip eller sådan noget. Hver onsdag fra klokken 3:30 til 4:30 er RC Klub, hvor børn og voksne kan komme og prøve at køre med de her små biler. Det skaber en eller anden umiddelbarhed, når man koncentrerer sig rigtig meget om at styre sådan en lille bil. Det kan for nogen nedbryde nogle barrierer, men også for nogen måske virke beroligende. Det er bare fordi, jeg synes, det er fedt, og så er det også sjovt at møde nogle andre. Det er ret sjovt at filme rigtig biler, synes jeg. Vi er i Torsdagscaféen her i Fælleshuset på Frilandsvej. Det betyder rigtig meget for folk, at de har et sted at komme. Det er forebygger ensomhed, men det er også bare et sted, hvor folk har det rigtig hyggeligt sammen og lærer at snakke sammen på kryds og tværs. Vi har fået skabt et fællesskab med også at lade nogen hygge sig uden for fællesskabet her om torsdagen. Der kommer også nogle fællesskaber ud af det på tværs af kulturer. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Det er værdifuldt. Det er værd at bruge sin fritid til. I dag har vi game i vores bydelshus, og det er en flok frivillige storpiger og en flok børn, som har det rigtig hyggeligt sammen. Det er et hyggested for os, for pigerne også. Det fællesskab, jeg også får med de små piger også. Altså, de som genkender mig, når vi sådan, ser hinanden ude i supermarkedet eller sådan noget. Det de giver mig en kram eller et eller andet. Det er ret sødt, når de så kommer forbi og siger hej, når vi møder hinanden udenfor.